Morgen, Gorte. Morgen. Har du sovet godt? Ja. I dag er det mere godt udenfor. Ud af, ikke? Så er det bare os to? Ja, vi er tilbage. Vi har fridag i dag. Vi skal ud og shoppe. Skal du købe nogle ting? Det ved jeg ikke helt. Glædelig jul. Hackisack på stuen. Ja, nej. Det er forbudt. Som en form for luner. En hverdagsvest. Ja. Så for en, vil du helst have? Lad mig ind. Vi skal være ens. Du er ikke med en anden med prikker, når de andre ikke har prikker. Nej. Og der er Bear Grylls på. Hej. Jamen, jeg har købt lidt forskelligt her. Det er simpelthen også billigt. Hvad skal vi? Hackisack. Ny plan. Vi tager ud i hallen, fordi det er bedre hackisack-faciliteter. Hej. No training today? Tæt holdbillede. Ja. Har du været god i dag til træning, Mikkel? Jeg har været rigtig god. Jeg er pisseklar til i morgen. Privet. Skal vi så cuddle? Hvad siger du til maden, Adam? Fint. Vi må simpelthen ikke spille det nogen steder på hotellet. Det er lobbyen, det er konferencelokaler, det er rummet ved elevatoren. Fuck, vi ikke have det. Vi er tilbage fra vores shoppingtur. Og var det fedt, Gorte? Det var vildt fedt. Det var dejligt lige... Det var dejligt at komme ud, men vi shoppede ikke meget. Nej. Og så har vi spillet en masse hacksack. Så nu kan vi lige ligge her og lure den lidt. Slap af hende, så der skal ske noget andet. Og hvor står gangen henne på din liste? De skulle tage lister, gutter. Ja. Du har taget en Oscar find. Jeg har taget en Oscar find som min wild dark horse. En liste er et sæt odds, man mener, der kommer i finalen, både for herre og dame. Vadim. Christoph. Christian. Vadim. Callum. Noskov. Willerton. Callum. Marnin. Jiang. Con. Wish. Stephenson. Stephenson. Wish. Ming Wen Chao. Ja, Michael han har selvfølgelig lavet et Excel-ark, som regner det hele ud. Så når vi har resultaterne fra indledende, så skriver vi navnene ind i hans Excel-ark, og så sammenligner Excel-arket det med vores svar, som vi også har skrevet ind i hans Excel-ark, og så uddeler det point af kontanter. Bulgarske selvfølgelig. Det gør nogle spændende liste. Jeg har faktisk lavet videoen for i dag også. Den er lidt tam, fordi vi bare shopper, og vi ikke shopper, vi spiller bare hackisack. Der er VM i morgen, forresten. Der er VM i morgen? Ja, det er i morgen. Du er spændt? Jeg er meget spændt.
Jeg er også lidt nervøs. Men jeg prøver at holde det nede, fordi det har jeg fået at vide, jeg skal. Så vi slapper lige af. Glæder du dig? Helt. Det er anden gang, jo. Ja, ja. Vi vidste godt. Jeg føler mig godt klar og prøver bare at koble af nu. Og ikke tænke på konkurrencen. Det er første morgen. Anders Vesh. Adam Scharf. Manden bag kameraet. I morgen er det jo indledende for tumbling her. Forventninger. Jeg håber da på en 2 finaler til mig. Både som hold og som individuel. Glæder du dig? Ja. Skal fandme ud og lave tumbling i morgen. Ja. Det er jo det, vi er bedst til. Skal vi lige ud og se kvinderne også? Nå, ja. Det er spændende. Ej, jeg er så spændt på dem. Krydser fingre. Det kunne være fedt for dem med en holdfinale. Mm. Det er et stærkt felt. Er de saft sus med gode? Farvel, Rasmus. Vi ses i morgen. Ja, farvel, Anders. Farvel, Anders. Ses. Hej, Gorte. Bliver du her? Ja, jeg bliver altså bare lige her. Ja. Godnat, Gorte. Godnat, Vis. Kan du sove godt? Tak, jeg lige måde. Og held og lykke i morgen. Selv tak.